Hej alle sammen og velkommen til den her video. Did this start because I'm the star of your channel. Ja, samlet her i dag, fordi at det er Lilianas fødselsdag. Sweet 16. Hun bliver 16. Så vi har været ude at spise brunch, og så har vi taget i shoppingcenteret. Carla is with us too. Åh ja, og vi har Carla her. Your vlogs are horrible. Yes! Så nu er vi egentlig på vej hen til bilen, men vi ved ikke helt, hvor den holder hen, så vi har været lidt rundt og kigge. Billund is close to your house. No. I want to see Legoland. It's kind of. If someone, okay, no, this is we have to put it. If someone nice and some German, no wait, let's do it. I'm from Denmark, but it's okay. If someone nice, handsome Danish boy wants to write me, he has to be tall and blonde, but everybody in Denmark is tall and blonde. So this is my Instagram over here. Put it? Yeah. Vi så lige en coverbutik, som vi gik ind i, fordi at Sofia hun har brug for et cover. Vi fandt bilen. I'm so tense. Så nu skal vi hjem til Lille, fordi at vi har en overraskelse. Nu er vi ved Lille. Are you ready? Okay? I'm ready. I cannot. Okay, I will keep it close, but I cannot. Ah! Let me hide. Are you going through the wall? Ya casi. ¡Feliz cumpleaños! Så har vi her til at skrive hilsner. Der er sushi, der er spil, piñata, mad, pynt. Der har de sådan både cupcakes og små småkager, en kæmpe kage. De har de her fine hatte. De har gjort mega meget sådan der, pyntet op, og ej, det er mega nice. Like, take a picture like this. Italian, basic white girl, like, girl is picture. Is that right? No. No, so, no, yeah, no. No, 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 the one is in... I said like... Yes, like this is right. So, nu får hun taget billeder til Instagram. Nu har vi lige spist mad. Vi fik sushi. Did you like it? Yes. Yes. Alle er glade. Der er mange forskellige typer, man sådan kunne smage, og det var mega lækkert. Og nu skal vi til at kage, så det er også mega lækkert. Og det er mega hyggeligt. Jeg kan ikke lige filme, mens vi sidder og spiser, fordi det ville være lidt mærkeligt. Og nu skal jeg hjælpe mig at rydde op, så hej hej. Tradition om den ældste gæbne. Con estas humildes palabras, le digo mi cariño para ti. Vale más Vicky. Så det er altså en tradition, at man får en krone på, blomsterkrone på, af den ældste. Nu skal vi til at spise kage. Og vi glæder os, fordi det ser mega godt ud. Både små... Wow! Sofia? Sofia? Pasa mi la coca, por favor. Sí. Gracias. Ajá. Sí. Hola. Hola. Bien. Hola, buenas tardes. Tengo el gusto con la señorita Norma del Carmen. No entiendo. Nos pisa mi cake. Es Norma. Norma is my old host mother. Nu er vi også i gang med at skrive på tavlen. Og nu skal vi egentlig til at slå piñataen ned. Eller de lige vil sætte den op først, så den skal lige op først. Og så slår vi den ned. The star! Får vi piñataen op. Day.
Så nu skal Lille til at slukke hjertet ned, hvis hun kan. No. Una, dos, tres. Dale. No quieras sentir. Porque si lo quieres. Dale. Arriba. Sí. Tu cabeza. Arriba. Hun fik pinata ind i hovedet, og jeg filmede det på Snapchat, så det kommer lige ind i næste. Nej, hvis jeg kan sætte ind her, kommer det her, men ellers kommer det efter der. Så vi fik pinata ned, men slikket kom ikke ud, så nu tror jeg, det blev kastet. Yes. Men ja, nu har vi fået slik, så det er lækkert, men det er kun sådan noget, hvad hedder det, stærkt slik, så jeg kan ikke så godt lide det. Eller sådan lidt chili slik, så ja. Are you okay? Ej, my nose. Nu skal vi til at spille et andet spil, som jeg tror er mindre farligt. Det er sådan noget klods med jord. Vi skal spille klods med jord, og så skal vi spille det her. No, let's play that first. Yes. This one first. Then. How do you play this one? Okay, så skal vi spille det her, og det bliver på spansk selvfølgelig. Og hvad skal vi spille? Det der spil med det der, hvor man sådan skal gætte, hvad man er. Og det bliver på spansk, så det skal nok blive spændende. Og jeg fandt ud af, at den her slikpind ikke var stærk, så det er lækkert. No, here. Esther Bjørn. No, it's falling now. Here. Og Sofia. Så nu spiller vi, og vi tror, at Sofia hun taber. Have you never played that game? Sofia, with one hand. Yeah, of course. No. You can't hold it on the other side. That's cheating. You are so bad in that game. Okay, så nu er vi færdige med at spille klods med jord, og der er tabt... Sofia, hun er tabt mega stort. Og nu er vi i gang med at spille det her, hvor man har noget i hovederne. Og vi er personer, man kender den her person. Yes, og jeg har ikke fået en endnu. Okay, nu er vi færdige med at spille, og vi har lige spillet noget sandhed, eller sådan noget. Jeg har aldrig sådan noget også. We should break. Så nu er Carlas mor her, og vi er på vej ud i bilen nu. Did you have a good birthday? Yes. Det ligner lort. Hej sammen, jeg er kommet hjem nu, eller hjem til Carla, og jeg ser lidt død ud, men jeg er mega træt, klokken den er kun 9 eller sådan noget, men jeg er vildt træt. Så jeg slutter bare nu, jeg håber, I har kunne lide videoen, og ja, jeg fik filmet nok, jeg ved det ikke helt, fordi at, jeg vil også gerne ligesom nyde tiden med dem, og sørge for, at Lille havde en god fødselsdag. Og så håber jeg, vi ses i min næste video. Hej hej!